Hej, jeg vil lige vise, hvad for noget fyrværkeri jeg har her i år. Først er der nogle romerlys, det er de her 2 æsker her. Så har jeg nogle faldskærmsraketter, og nogle flere hernede. Så har jeg nogle megahyl, jeg tror de kommer fra Yataro-mixen eller sådan noget. Og så sådan nogle mega dårlige røg ting. Så har jeg en hel masse raketter. Fuck. Ja, jeg kommer også lige til at knække pinden. Håber jeg gør noget. Hvis det gør noget, så sig lige til. Kan I skrive i kommentaren. Så har jeg sådan nogle næsten kugler ting der. Jeg tror det hedder cracking balls på engelsk eller sådan noget. De er meget gode. Fra Terrensen. Og en hel masse sexhyl. Sådan en pose her. Og 50 i. Det koster 4 kroner en Terrensen. Når de blev bandet, så nu må man ikke købe dem i Danmark mere. På grund af noget med, at de kunne flyve over 3 meter. Så er sådan en ildsol ting, jeg har fået af mine venner. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Nogle flere raketter. En 4-tommer kugleraket, kan jeg se. Den er pænt stor, kan jeg se. Og så hvis man lige kigger i forhold til det der 1,5 tommer. Og ja, den ligger altså ned. Så kan I godt se, at den er pænt stor. Så er der nogle fontæner. Der. Kan jeg så ligge der. Irriterende. Nogle flere røggranater er lige gode nok. Så er der sådan nogle lysglimt tinges der. Nogle flere fontæner. Samtidig med at jeg har sådan nogle flere der. Nogle endnu flere cracking balls. Jeg ved ikke hvorfor jeg har så mange. Endnu flere eksyl, kan jeg se. Så har jeg sådan nogle festhyl. Jeg tror også det er en eller anden form for hyl. Og nej, det er altså ikke fordi jeg godt kan lide hyl. Det er bare med sådan nogle sortimenter jeg køber. Og så er 12 1,5 tommers kugleraketter. Og de er altså pisseflotte. Og mega seje. De giver altså pænt højt brag. Og så er de her Thundershot her. Det er sådan en bomberør med et skud i. De ser pænt gode ud. Det er en Ø30, det vil sige den er 30 mm i diameter. Nogle pænt store granater den skyder op. De koster 50 kroner for sådan en 4 der. Og for alt sammenlagt, der tror jeg sådan cirka er for 800 kroner, hvad jeg tror. 900 måske. Ja, men det er sådan mit fyrværkeri i år. Så får jeg venner på besøg, han tager lidt mere med. Nu må vi se, hvad han er med. Hej hej, godt nytår.